Godmorgen. Så er det blevet pilottorsdag for ledelsen. Sidder heroppe. Vi skal ud og udforske distriktskovlerne og hvilke muligheder der er for fede udflugter på pilottorsdag. Kommer til at følge med hele vejen. Vi skal også diskutere 2 ting undervejs, som handler om, hvordan vi laver nogle bedre deltagelsesmuligheder for de elever, der ikke synes pilottorsdag er så fede. Og så skal vi snakke kommunikation til forældre. Så velkommen til ledelsens pilottorsdag. Næste stop, Kasperskolen. Ja, så er vi landet på Kasperskolen. Første stop, vores naboer. Klar til en hurtig rundvisning. Det regner først, når vi hjem. Næste stop, Trollebo. Hvor er vi henne? Vi er ved Trollebo. Ved Trollebo? Ja. Næste stop bliver Ejby Mose. Så cykler vi forbi Vestforbrændingen, hvor vores nye initiativ til at understøtte klimapolitikken, den grønne rygsæk, kommer til at foregå. Hvor at vi over de kommende par år skal besøge Vestforbrændingen i 1., 4. og 8. eller 9. skal vi lige finde ud af. Super spændende forløb, vi glæder os til at fortælle jer mere om. Ligger nærmest lige i baghaven. Hej, så er vi kommet til Ejby Mose. 2,4 km fra Bæk ved Trikle cirka. Tager en 35 minutter at gå. Her der kunne man det åbenlyse. Et vandhul. Vandhulsundersøgelser, dyr, planteliv og alt muligt. Man kan måske se i baggrunden, der er åkander. Det kunne være, at det var inspiration til noget billedkunst med et Monet-tema. Det kan være, at man skulle sidde under et egetræ og skabe stemninger til et digt. Eller det kunne være, at man kunne gå herover. Det kan prøve at se. Der har vi nemlig Laura, der står og ved. Ja, hvad er du egentlig ved at lave, Laura? Jamen, hej, Nadia. Jamen, altså, jeg er jo ved at sanke her. Fordi, prøv at se, der er jo nogle brændenælder, som man kan sanke og samle. Og se nu her, vi har også noget løgkarse. Og det smager lidt ligesom hvidløg. Og man kan både bruge bladet, og man kan bruge stængel. Og man kan også tage blomsterne, det er de bedste, når de er der, og bruge dem til at pynte med. Så der er sankemuligheder. Der er jo selvfølgelig også masser af skvalderkål, man kan bruge. Så en sanketur. Ja. Ja. Det smager meget godt. Ja, det er lidt stærkt, men det skal bruges. Så kan man jo sige, når man så har sanket eller kigget på en and, eller hvad man nu har fundet på, så er der en mulighed for også at lave noget vandhold eller noget aktivitet. Der er fine stuepladser. Ja. Ja, jeg er lige blevet bedt om at tage cykelhjelm af. Den er simpelthen for grim til mig. Så derfor, næste stop, Spejderhytten. Vi kan lige bemærke, at ledelsen holder retningslinjen med cykelhjelme på tur. Når man står og ligger klar til den klasse, der kommer her lige om lidt. Jeg har booket den hernede. Booket Spejderhytten. Vi er ved Spejderhytten. Ja, vi er ved Spejderhytten dernede lige ved siden af Hønsebyen. Og hvor langt er det der herud? Ja, hvor langt er der? Der er En kilometers penge fra Rosenlund. lille kilometers penge fra Rosenlund, ja. Fra Lundebjerg. 2 fra Lundebjerg, 1 fra Rosenlund. Det er lige til at gå herover. Det er super lækkert. Og vi er nede ved Spejderhytten her, hvor man kan jo... Jeg kan se, der er masser af plads. Man kan faktisk tage kontakt til spejderne og få dem til at hjælpe med at lave nogle forløb hernede. Ja, det er alt fra en dag til et par timer til en hel dag. Ja. Faktisk, De vil gerne hjælpe med at lave ting, og man kan... Jeg var ved at stå og gøre klar med noget ræb, vi var i gang med. Man kan bygge ting, og man kan... De kan noget med nogle rafter. De kan noget med noget lære at kløve noget brænde med nogle økser. Og Der er noget bål. mad og bål. Der er bål, der er ting at sætte. Det er godt hernede. Ja, så skal du lige huske, at der faktisk også er et bålhytten herovre, hvor man også lige kan jo ned med sin madpakke, hvis det regner, eller man kan lave bål. Jeg bliver et op i myg, ved du godt det? Jo, det kan godt lade sig gøre. Vi kunne også bare lige være gået den vej. Det var en god vej, den her, Nanne. Tak for det.
Vi er i Hønsebyen, nede for enden af Ejbyvej, hvor masser af fugle, forskellige arter, står i fine buer. Janus sagde lige, det var et lille Virgilmarked, det kunne man jo godt kalde det. Hvad for nogle høns kan du bedst lide? Jeg kan bedst lide den høne, der ligner en pædagog. Nu står vi cirka 1 kilometer fra Rosenlund, og jeg har fundet, vi skal filme høns i Hønsebyen. 2 høns. Ej, her er der nogle hvide høns, og hvad kan man egentlig lave sådan rent fagligt hernede i Hønsebyen? Jeg tænker, man kunne måske have noget med dyrevelfærd og kigge på, hvordan er det, man har dyr her, kontra hvordan man har dyr andre steder i Danmark. Ja. Man kunne faktisk også lave en gang indskolingsmatematik og sende ungerne rundt og tælle, hvor mange forskellige farver eller arter af høns og duer, der er hernede. Det kunne man også gøre. Og så er der jo noget omkring, der er forskellige racer, man kan også tale ind i den del af det. Hvad er det egentlig, de forskellige racer er for nogle? Hvad kan de, og hvad kan man bruge det til? Måske noget historie, altså høns gennem tider. Ja. Der er mange muligheder hernede i Hønsebyen, og frem for alt så er her sådan lidt lille Virginie-stemning her i Hønsebyen, så har super hyggeligt. Og så dufter der virkelig af høns. Af høns. Altså for 100 år tilbage, ikke så tæt, Nanne. For 100 år tilbage, der var jeg hernede som lærer, og der var nogle forældre, der kendte nogen i Hønsebyen. Og der var børnene se hønsene, og så gik vi over i spejderklubben. Og så skar vi hovedet af hønsene, så de løb rundt uden hoved og pillede dem, og så lavede vi mad og det hele nede ved spejderklubben. Det kan man da også gøre. Næste stop, Svanesø. Står her 3,7 km fra Lundebjerg, 2,7 km fra Rosenlundskolen ude ved Svanesøen. Ja. Der er aktivitetsmuligheder herude. Præcis hvad, Janus? Ikke ret meget, men til gengæld så regner det, og det kan man jo muntre sig med. Men prøv at tage et kig ud over søen. Prøv at flytte dig lidt. Vi har spist madpakkerne i fugletårnet her ved Svanesø. Så næste stop, det er Madpakkehuset. Nu er vi på sommerfuglestien, hvor der også netop er opsat 50 fuglehuse. Så man kan både tælle sommerfugle og fuglehuse. Jeg skal lige se, om vi kan finde en sommerfugl på vejen. Umiddelbart kan vi ikke finde nogen sommerfugle, men en hare. Men lad os se, hvordan det går herinde i junglen. Stadig ingen sommerfugle, men små forhindringer undervejs. Har I fundet nogle sommerfugle? Har du set nogle sommerfugle? Både sommerfugl og fuglekasser, og rigtig mange. Okay, vi konstaterer, at sommerfuglestien er nedlagt til fordel for haren i Ådalen åbenbart. Dem finder man så hele vejen rundt her, kan I se. Man kan ikke fare vild i hvert fald. Okay, der var en sommerfugl. En har vi fundet, og en fuglekasse. Så det lever lidt endnu, selvom det var cirka 10 år siden, jeg har været her sidst. Så havde jeg ret i, at der var en sommerfugl. Go! Jeg er klar. Vi er ved at være færdige her i Madpakkehuset, og vi har lige sagt farvel til Camilla, som går herovre fra Pederstrup. Hun er naturformidler, og I kender helt sikkert Pederstrup. Rigtig mange på indskoling og mellemtrinnet bruger det. Men kan man egentlig bruge forløbene i udskolingen? Og svaret hertil må være, det kan man godt. De har en masse skræddersyede forløb til udskoling, men som Camilla har fortalt os, så kan man godt
tage udgangspunkt i noget af det, og så prøve at ringe derud eller skrive det ud til dem, og så høre, om de eventuelt kan lave lidt om, så det passer lidt bedre til jer. Ja, og helt lavpraktisk kan man sige lige herovre på Larsbjerggård, der har de et depot, man kan låne, hvis man har brug for noget udstyr lidt tættere på. Hun nævnte det her forløb. Geometri og historie. En dejlig blanding af historie og geometri, sjovt nok, hvor man kan lave matematik og få en idé om, hvad det handler om. Det her er så Larsbjerggård, hvor man efter sigende skulle kunne booke alle mulige naturremedier, der står inde i den her container. Man kan booke dem på Pederstrups hjemmeside. Nu er vi på vej ned gennem den gamle Skovlunde landsby. Vi cykler direkte nu forbi gadekæret. Ikke meget mere end 1,5 kilometer fra skolens matrikler lige nu. Drej til højre! Nu guider jeg dem lige ind og ser, hvor den oprindelige Skovlunde landsbyskole den lå henne. Den ligger nemlig lige herinde i det her hyggelige lille kvarter. Man kan sagtens lave et forløb om den gamle Skovlunde. Herinde på højre hånd, her har vi den gamle Skovlunde skole, som i dag er boliger, tror jeg. Har faktisk ret hyggeligt. Der er mange gamle, fine huse. En lille byvandring hver. Så tager vi lige en lille stikvej ned til venstre her. Så er vi tilbage på skolen. Nu har vi været rundt i hele Skovlunde og set nogle af de ting, jeg tror, at Skovlunde har at byde på. Jeg er jo helt ny herude, så det har været meget fedt sådan lige at være rundt og se alle de forskellige tilbud.